Yes, det er Charlotte K. Vi skal snakke om strik i fællesskab den her gang, og vi skal simpelthen snakke om rævekardiganen her, der er fra min bog Strik og Mal. Jeg vender lige så langsomt lige kameraet her en lille smule. De fleste de strikker reven, som den er i bogen, men der er også en del, der strikker deres eget design. Og jeg har også, jeg strikker jo to styks, og jeg har valgt at lave en minion på den ene af mine, og dem har jeg sat op til her. Jeg vender kameraet. Sådan der. Super. Og det så også ud som om, at Periscope, de vendte deres. Det er som sagt fra Strik og Mal, og dem der strikker med her, de er med i en Facebook-gruppe, og de følger med over på min blog. Og min blog, den finder du på www.bajk.dk. Så er det med at gå med derover, og der er links til det hele. Der er naturligvis ikke link til opskriften. For at have opskriften, så skal du have min bog. Den kan købes i de fleste garnbutikker. Den kan bestilles hos mig, så kan man få et signeret eksemplar. Og så kan den lånes på bibliotekerne. De danske biblioteker har købt super mange af den. Så jeg ved, den er derude. Den har solgt godt, og tak for det. Det sætter jeg jo stor pris på. Vi strikker rævekardiganen her. Og i den her knitalong her, eller strik i fællesskab, der ligger jeg op til, at man kan lave sit eget design og komme på ryggen. Og jeg ved, der er flere, som der strikker i andet garn end det, jeg har opgivet, i, med en anden strikkefasthed, laver lommer i, og... Så er der faktisk også nogen, inklusive mig selv, der vil have sådan en fætter her i. En lynlås. Selvom man bor i København eller tæt på København, så har man ikke altid adgang til alt det fede. Og jeg var for sent ude, da jeg var inde i København i går, så det eneste jeg kunne nå, det var stof 2000. Så jeg har fået sådan en rød 35 cm lynlås. Det var ikke den dyreste i verden, og jeg håber, den kan bruges, og jeg synes, den ser meget, meget fin ud til. Nu skal jeg lige... Det kan godt være lidt svært at vise, måske. Men jeg tror nu, det bliver super, super fint. Og jeg har valgt at lave en kant her. Det viser jeg lidt senere i dag. Jeg viser både, hvordan du kan lave en super fin kant på din cardigan. Jeg strikker til barn, fordi det er en knitalong fra bogen, så det er opskrifterne, det er 2-8 år, 2, 4, 6, 8 år. Og ja, jeg strikker den også til mig selv på et tidspunkt, men der skal opskriften skrives først. Der går noget tid. Dem, der kender mig, de ved, at jeg smeder ikke, mens hjernet er varmt. Eller rettere, det gør jeg. Jeg har bare død travlt, så den er langt nede på en to-do-liste. Så... Jeg viser, hvordan du får sådan en smuk kant. Den har vi jo lige her i taljen. Sådan, så den kører ned hele vejen langs taljen på jakken. Der har man sådan en her, fordi jakken eller cardiganen, den er strikket. Og nu har jeg rimelig meget garn. Den er strikket ud i et stykke, og I kan se, at jeg er begyndt på min minion. Det er også tydeligt at se, hvor jeg har hæftet ender, og hvor jeg ikke har. Nu skal jeg lige se, her har jeg nemlig ikke hæftet en ende, så der er sådan nogle... der var det. Det kunne man se før med noget lys. Der er nogle små huller. Herover i lyset, der kan man se dem. Herover i lyset, der kan man se, at jeg har hæftet enden. Yes. Jeg viser jer også, hvordan jeg hæfter ender. For nu skal I bare se her. Det er jo en dejlig, pæn bagside, ikke? Der er hæftet ender over i den ene side, og i den anden side, der har jeg undladt at hæfte, for at have noget at snakke om. Jeg hæfter undervejs, og jeg fortæller også, hvilken strategi jeg har for at hæfte ender. For det ikke bliver et alt for surt arbejde, for der er mange ender at hæfte, når man strikker og gobelængstrik. Det er der. Og hvis man ikke kan lide at hæfte ender, hvis man hader at hæfte ender, så er gobelængstrik ikke for dig. Det er lige før jeg vil sige, så er alt andet end ens farvet strik ikke så meget for dig. Jeg har ikke noget mod at hæfte ender. Tusind tak. Men jeg gider ikke at hæfte 50 ender på én gang. Jeg kan godt lige bare lige at hæfte et par ender undervejs, og jeg vil også sige, at nogle af de steder, det er super fint at sidde og hæfte ender, det er når man sidder i strikcafé. Det er fantastisk, eller hvis man sidder og
ser noget kedeligt på tv, hvor man ikke behøver at kigge op, når ens mand har fundet noget, man skal se, der virkelig er interessant. Jeg kan godt forestille jer, hvad det er. Nå, så skal vi snakke om kanten her, hvordan jeg laver den. Vi skal snakke om, hvordan man får sat op til, hvis man nu strikker sit eget mønster, og det ikke passer helt. Så jeg har jo selvfølgelig nummer to klar herover, for jeg skal jo strikke to, men der kan ikke gøre det. Så, jepper. 8 er på lige nu, 9, man falder af, nogen falder af, nogen falder på. Det hedder det ikke, men det er lige meget. Jeg kommer ikke til at nævne specifikke tal, da jeg synes, det kan vi tage inden i den lukkede gruppe. Specifikke masketal og sådan noget, for jeg synes lidt, man skal have bogen for at være med her. Det håber jeg, alle synes er okay. Og hvis I ikke synes det, så er jeg faktisk lidt ligeglad. Det er sådan, det bliver i hvert fald. Jeg tager min fine kamera dims frem. Tak, jeg kan se, I er helt enige med, at man skal have bogen. Naturligvis. Og så vender jeg kameraet, og så går jeg i gang med at vise nogle ting. Er der nogen spørgsmål? Søfolk, siger du så, Karin, og så tænker jeg, er det autokorrektur? Selvfølgelig, ja. Lige præcis, jeg tænkte nok, det var autokorrektur. Så, yes. Jeg vender kameraet nu, og så er vi klar her. Det er min bogstabel, som det hele står på. Nogle bøger, jeg synes, man skal have. Altså, hvis man godt kan lide at gøre lidt ekstra. Nu er det sådan, at kameraet det sidder i sådan en kasse, jeg har, så jeg kan ikke se jeres kommentarer. Så hvis I har en kommentar, så gem den til, jeg siger, at jeg er klar igen. Og hvis der er nogen, der kommer på og skriver en kommentar, vil I så være søde at sige til dem, at jeg kan ikke se den. Sådan her. På det her stykke strik her, der har jeg jo fået sat op og er gået i gang med at strikke mit diagram. Og jeg vil fortælle, hvad jeg har gjort her. I opskriften, der står der, at du skal tælle x antal masker fra din mærkemaske. Og din mærkemaske, det er jo den, der kører her. Og den viser jeg lige om lidt, hvordan du får frem. Og så har jeg talt x antal masker. Og for at få det til at passe med mit diagram, det er jo mit diagram, så har jeg faktisk gjort det, at jeg har fyldt ud med grøn, så den er præcis den bredde og den højde, som den skal være i forhold til bogen. Lige nu der er det her diagram jo en anelse smallere, og jeg ved godt, at der er nogle af jer, der har noget, der er lidt bredere. Det fortæller jeg lige efterfølgende, hvordan man gør. Så har jeg sådan en lille perle, der kører herover i siden. Det er faktisk min markør, så jeg kan se, at jeg er lige her. Det er det her, jeg er ved at strikke nu. Prøv lige at fokusere lidt. Hjælp det? Ja, det gjorde det. Sådan. Det er dejligt med periscope, man kan fokusere nu. Det er en ny ting, de har fået. Så kan man også pludselig se, at han er grå rundt om øjnene. Skal jeg lige stille den ned. Jeg har ikke strøget min perleplade. Og det er faktisk, fordi jeg genbruger perlerne, når jeg holder kursus. Så gider jeg ikke lige at stryge den. Og når man bare sidder herhjemme, så gør det ikke så meget. Og så har jeg faktisk taget et skærmbillede med min telefon, og så har jeg den på telefonen, når jeg er ude. Jeg ved, Anja Hjort, hun har tegnet sin på ternet papir. Det kan man også gøre. Det kan man se inde i Facebook-gruppen, hvordan. Sådan her. Jeg satte jo så de her markører her i hver side. De er jo super fine, sådan nogle plastikmarkører. Den ene er fra Clover, og den anden, det er sådan en, jeg har købt på Etsy, hvor jeg har købt nogle super fede farver. Den fra Clover, den knækker ikke, når man åbner den. Den fra Etsy, den knækker, når jeg åbner den. Og når jeg går i gang med den anden bluse lige om lidt, så viser jeg, hvordan at du helt gratis kan lave din helt egen markør, hvis du ikke har sådan nogle fancy nogen her. De strikpinde, jeg strikker på lige nu, dem vil jeg også gøre lidt reklame for. Det er Chaigu fra Kina. De er super, super gode. Som I kan se her, så det er en lækker, lækker wire. Jeg har dem ikke i sådan noget udskiftbar. Jeg har bare valgt at købe en pin 4 for at prøve den og se, hvordan den er. Men jeg ved, Pernille, der har englegarn.dk, hun har dem som udskiftbart sæt. Jeg synes, de er rigtig dejlige. Jeg har hørt om dem i et amerikansk podcast. Og ja,
Man må jo prøve det, de andre strikker med, for at se, om der er noget godt. Jeg synes, det fungerer rigtig godt som metalpind. På det andet striktøj, der strikker jeg bare på Knitpro Cube, eller hvad hedder det? Spectra, den der akrylpind. Så. Nu har jeg vist her, hvordan at jeg har sat op. Så tager jeg det andet striktøj, der er forberedt som et bedre tv-køkken. Og skal jeg lige vikle mig selv ud. Så godt var det alligevel ikke forberedt. Jeg er lige nu på retsiden, og det kan jeg se tydeligt hernede i min kant. Fordi der står i opskriften, at første pind strikkes fra retsiden. Og så kommer den til at se sådan her ud. Hvor rangsiden, den har sådan en lille trælsen hernede, som jeg synes er grim. Og derfor så vælger jeg, at den skal være på rangsiden. Det er ikke alle, der er enige i det. Så hvis du er uenig med mig, så lader du bare den anden side være din retside, hvis du synes, den er pæn. Det her, det er en gul, det er ikke til at se. Og så den her, den kører jo på retsiden. Nu viser jeg, hvordan jeg får kanten frem her, samtidig med, at jeg også sætter op til mit diagram. Så lige nu, så er jeg på retsiden. Derfor så løfter jeg første maske ret løs af. Og det gør jeg ved at løfte den løs af, som om jeg vil strikke den ret. Så strikker jeg bare ret hen til kantmasken. Så. De her strikpind her, dem elsker jeg. Og en af årsagerne til, at jeg elsker dem, det er fordi, at de er billige. De passer på mit sæt med udskiftbare pinde, hvor jeg bruger alt muligt forskelligt. Jeg bruger både metal og carbons og træ og ja, hvad der nu findes, og firkantet osv. Alt afhængig af, hvad jeg strikker. Men det her, det er den billigste strikpind, der findes inden for, hvad hedder det, Knitpro-serien. Den er dejlig blød at strikke med, hvis man har lidt ømme fingre, og det skal jeg hilse at sige, det får man, når man strikker så mange timer, som jeg gør. Så er den fantastisk at strikke med. Den og de firkantede, dem elsker jeg, og jeg vil næsten ønske, at de gad at lave de her i firkantede. Min mærkemaske her på retsiden, der strikker jeg bare hen over den. Og den her, den kalder man en mærkemaske, fordi den markerer taljen, og man gør noget særligt med den. Så, men her på retsiden, der strikker jeg den bare. Og så i min opskrift, så står der, at jeg skal strikke x antal masker fra retsiden. Og så skal jeg sætte et mærke. Så det gør jeg lige. Jeg talte forkert. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14 og 15. Sådan der. Og så skulle jeg sætte et mærke. Og nu kommer det. Det helt geniale. Det gratis mærke. Jeg tager lige sådan en tråd restegarn. Man har jo altid nogle rester, ikke? Jeg kan se, jeg kan tage lige herfra. Up. Klipper. Og jeg lader den være nok en 8-10 cm her. Ulempen med garn, det er, at man nogle gange kan komme til at strikke det med ind, når man strikker. Men så er skaden jo ikke større, end at man bare klipper det af. Jeg folder det dobbelt. Og slår en knude. Den er helt gratis, den her. For vi har alle sammen nogle rester. Fra mig til dig. Gratis markør. Sådan. Sætter jeg den på her. Og så står der, at jeg skal strikke som anvist. Bup, bup, bup. Og strik over diagrammets 26 masker i det her tilfælde her. Og så åbner jeg og kigger på mit diagram. Og mit diagram, det er jo ikke hemmeligt, fordi det ligger faktisk på min hjemmeside, så jeg kan godt lige lægge det ind her. Sådan der. Og jeg kan se, hvis jeg lige tæller op her, 2, 3, 4, så er der 4 ud der, og for min størrelse, så er et tern lige med 2 masker, så jeg strikker 8 masker fra mit mærke. 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. 2, 4, 6, 8. Og det er altså kun i starten, det er nødvendigt med det her tællearbejde her. For man vil gerne have sat ordentligt op fra start af, så man ikke laver fejl. Jeg har valgt, at min sorte, den bliver den her lækre grå her. Og jeg tager bare indenfra af. Og nu skal jeg jo ikke bruge så vanvittigt meget, for jeg skal bare strikke nogle poter. Så jeg klipper bare den her. Den havde jo kastet en stor klump op. Og den her klump her, der hiver jeg bare lige nogle meter ud til det ene ben. Og bemærk lige, på den gule, der er min bundfarve, der strikker jeg bare for nøglet. Jeg har taget indenfra af, sådan så at nøglet ikke ligger og triller rundt og generer mig. Og nu strikker jeg poten. Jeg har ikke viklet nogen fisk. Jeg har ikke viklet noget dudelut. Jeg har bare et par meter garn hængende her. Og det kan jeg gøre, fordi det her det er et glat uldgarn, der holder godt. Sådan der. Så er der sat op til det ene ben. Så skal jeg have maskerne imellem her. Så det er to gule, der tager jeg lige herinde fra midten af mit næste nøgle. Sådan der. Og der skal jeg ikke bruge så meget, så jeg skal lige have viklet fra, til det passer. Jeg håber, at jer, der ser med, at de fleste af jer, I også strikker med på den her strik i fællesskab, eller i hvert fald overvejer, om I skal prøve kræfter med det her grafiske gobelængstrik. Det er super sjovt. Gobelængstrik, det hedder også en tarsia på engelsk. Tak for alle hjerterne, det bliver man jo glad for. Tak, tak. Yes, sådan der. Når jeg skal sætte et garn til, så vil jeg være sikker på, at jeg har nok til at hæfte enden med. Og det har jeg sådan en lille tommelfingerregel, der hedder 5 gange rundt om langfingeren. 1, 2, 3, 4, 5. Det er nok til at hæfte med, synes jeg. Det er en smagssag. Så strikker jeg hen over de her to masker. Hvad er det, jeg skulle strikke hen over? Lad garnet hænge. Og så skal jeg have sat noget mere grå til. Og det har jeg jo måske liggende her. Nope, det havde jeg ikke klippet. Så. Jeg skal have sat noget mere grå til. Sådan der. Og I kan godt se, lige nu der ser det ud som om, det er kæmpe rod, og det har jeg slet ikke styr på. Men bare rolig. Lige om lidt, så viser jeg, hvordan at du får helt styr på det hele. 5 gange rundt om langfingeren. Den, man normalt skal holde i lommen. Man behøver ikke at tage den frem, heller ikke i trafikken, fordi man synes, der er en dame, der ligger foran en og kører lidt langsomt. Jeg kan godt høre, at jeg har været på motorvejen i går, ikke? Sådan der. Og det er mig, der er hende, der kører langsomt. Der er ingen tvivl om det. Så. Og så skal jeg have strikket videre med den gule. Og der sætter jeg til igen, fordi det er i den anden side. Der sætter jeg bare et helt nøgle til. Fordi så er jeg fri for at bryde garnet så tit, at jeg så har startet med at lave sådan en, der er noget værd at bøvle i. Sådan der. Vikler jeg garnet rundt om. Og så fortsætter jeg. Jeg skal have sat en markør, ligesom jeg har herover. Efter 2, 4, 6, 8 masker, så jeg strikker lige 8 masker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laver en markør. Sådan der. Dem her, de er gode, når man ikke lige har de andre, men jeg foretrækker altså de andre markører. Sådan her, og så strikker jeg bare hen over her. Og det er jo ret strik, så det er så lejende let. På den næste side, altså på vrangsiden her lige om lidt, så sker der nogle ting, så jeg bliver hængende lidt endnu. Jeg ved godt, at det måske kan være lidt meget og skal sidde og se, at jeg strikker en hel pind ret, men jeg skal prøve at holde det underholdende imens og fortælle nogle interessante ting om det her gobelængstrik, om vores strik i fællesskab, skråstreg knit along,
Det er mig, der har oversat det til strik i fællesskab, for jeg synes jo, det er dejligt at have nogle danske ord for det, vi gør, når vi strikker. Så, ja. Når jeg når hen til sidste maske herhenne på retsiden, og jeg er der lige om lidt, der strikker jeg den bare ret. Så på retsiden, man løfter første maske løs af, og man strikker sidste maske ret. Sådan der. Så vender jeg, og nu er jeg på vrangsiden. Og på vrangsiden, der løfter jeg første maske vrang løs af. Det vil sige, at jeg løfter den løs af, som om jeg vil strikke den vrang. Og jeg sørger for, at mit garn det hænger heromme på vrangsiden. Sådan der. Og så kan jeg tage det om bagved til at strikke igen. Og så strikker jeg bare igen ret hen til min mærkemaske. Og derhen, der skal man lige være lidt opmærksom. Men man kan sagtens se den, når man kommer til den. På de første på pinden, der er den lidt svær lige at fange. Men den bliver tydeligere at fange, fordi I kan se her. Strikken, den ser bare en lille smule anderledes ud der, hvor den ligger. Så jeg strikker hen til den. Der er et stykke endnu. Det er lige med at holde øje. Sådan der. Yes. Så er vi at være der. Nu er jeg der. I kan tydeligt se, at jeg er ved den nu. Og hvis jeg skal være helt sikker, så kan jeg lige vende strikken om og se. Nå jo, her er der. Den løfter jeg vrang løs af. Og det vil sige, at jeg løfter den løs af, som om jeg vil strikke den vrang. Med garnet holdt på vrangsiden. Så strikker jeg ret hen til, hvor der sker noget. Og det gør der jo lige om lidt. Så sker der en masse. Man passer på, at man ikke strikker sit mærke med ind i. Det ville ikke ske, hvis det var sådan en fin clover ind. Så ville man ikke strikke den med ind i. Det kan ikke lade sig gøre. Se. Når man kommer til det her mærke eller markøren, så løfter man den bare lige over på den anden pind. Sådan der. Så hænger den der. Og så strikker jeg hen til, hvor jeg skal gøre noget nu her lige om lidt. Jeg skal nemlig sno mit garn, som jeg strikker med, hen over det, som jeg skal til at strikke med. Og jeg har sådan en lille ramse, jeg bruger ude, når jeg holder workshop, der hedder gammelt. Det er altså det garn, jeg lige har strikket med, over nyt. Og det nye garn, det er det, jeg skal strikke med. Så jeg lagde det gamle hen over det nye, tager det nye op bagved, så jeg er klar til at strikke med det, og lader det gamle hænge hernede. Så skal jeg lige sørge for, at jeg har mine masker oppe på pindene. Strammer lige lidt til her. Holder på det. Og strikker 4. Jeg er på vrangsiden, så bemærk, hvordan jeg holder garnet. Det holder jeg på vrangsiden ind imod mig. Så jeg siger gammelt over nyt. Jeg skal også nok vise det for vrangsiden, eller for retsiden, hvordan jeg gør, fordi det er forskelligt, hvordan man gør det for ret eller vrangsiden. Sådan der. Så. Og så gammelt over nyt. Klar til at strikke med det. Holder lidt på det her. Det går lidt langsomt, når man har et kamera imellem sine hænder, skal jeg sige, end det gør ellers. Og det går naturligvis langsommere, end hvis jeg bare strikkede retriller derudad. Til gengæld så er det ekstremt meditativt. Så siger jeg gammelt over nyt en sidste gang. Sådan der. Tag garnet om, så jeg kan strikke med det. Strammer lidt til. Og jeg vil gerne have sådan, så at jeg hele tiden sørger for, at mit garn er ført ud på pindene. Sådan så at det er herude, jeg henter mine masker, så jeg ikke hiver mine masker for meget. Samtidig med, så vil jeg gerne have, når jeg strikker over på pinden, at jeg får formgivet min maske, at den ikke hænger helt herude på spidsen. Men den skal op på pinden og formgive, sådan så den passer til pind 4, hvis jeg har den herude.
Så laver jeg en maske, der passer til pind 2, og så bliver det noget frygtelig stramt noget. Sådan der. Jeg strikker pinden ud her. Fortæller, hvad jeg gør med mine kantmasker, mens jeg er ved dem. Flytter mærket. Og der sker jo blot lige noget der på ryggen. Resten af trøjen, den går rimelig hurtigt, jeg skal sige. Både det grønne og det gule her, det har jeg strikket her i eftermiddags. Der, jeg slog op omkring klokken 1. Så jeg strikket lidt, og jeg har spist frokost, og jeg har været ude at gå, og jeg har skrevet et blogindlæg, der bliver udgivet i morgen. Så har jeg min kantmaske her. Jeg tjekker lige, eller mærkemaske, yes. Så I kan se, det går ret hurtigt. Også selvom man har det der gobelin, man skal holde styr på. På den første pind her, der lagde jeg mærke til, der rodede jeg ikke noget ud. Jeg hæv ikke i garnet. Jeg lod bare garnet være, som det er. Det betyder, at nu der er det filtret en lille smule ind i hinanden. Det gør ikke noget. Det er en del af charmen. Synes jeg. Nu når jeg til sidste maske, og jeg er på vrangsiden. På vrangsiden, der løftede man første maske vrangløs af med garnet hold på vrangsiden. Og man strikker sidste maske vrang. Sådan der. På den måde, der får man den her fine lænkekant. Så vender jeg lige hele multausen. Sådan der. Så kan I se, så er der sat op til ben der. Så er der nogen, der spørger til de her huller, der kommer lige her i begyndelsen. Det er de spurgt til inde i Facebook-gruppen. De forsvinder, når man hæfter enden. Det lover jeg. Send nogle hjerter afsted, hvis jeg skal vise, hvordan jeg strikker retpinden og snor på retsiden også lige. Så strikker jeg bare lige herhen til. Der er en, der siger ja. Er der flere, der siger ja? Jeg kan ikke se kommentarerne, men der er en, der siger ja, og det er rigeligt for mig. Så gør jeg det. Jeg er på retsiden. Første maske løs af. Ret hen til, der sker noget. Og mit diagram lige nu, det siger, at et tern er lige med to masker og to retriller. Og to retriller, det er jo fire pinde. Så lige nu her, der skal jeg faktisk bare strikke, som maskerne viser, når jeg kommer hen over dem. Når jeg har vist det, så vender jeg kameraet, og så er jeg klar til at tage imod spørgsmål. Som sagt, lige nu, der kan jeg ikke rigtig se jeres spørgsmål. Og efterfølgende, så vender jeg kameraet igen, og så viser jeg det der trick med at hæfte enderne. Og fortæller lidt om den strategi, jeg har for at hæfte ender, når jeg skal strikke noget, hvor der er mange ender at hæfte. Sådan så man ikke kører død i det. Sådan der. Hvis du er medlem af gruppen, så har du måske allerede set nogle af alle de fede billeder, der er blevet slået op af folks strikkeprøver. Og deres, perleplader. Det er super cool. Det er fedt at se så mange, der bare giver sig i kast med det. Du kan blive medlem af gruppen ved at melde dig ind i gruppen på Facebook. Der er et link på min hjemmeside. Min hjemmeside, den har vi her. By.dk. Sådan der. Så. Nu kommer vi hen til gobelinen. Jeg er på retsiden. Jeg holder mit garn på vrangsiden. Jeg ser stadigvæk gammelt over nyt, så jeg tager det gamle garn, jeg lige har strikket med. Ligger det hen over det nye. Tager det nye op og strikker med. Men jeg holder garnet på vrangsiden. Hvis garnet kommer om og lå på retsiden, så vil der komme sådan nogle knuder her. Man kan tydeligt se, at man laver det forkert, hvis man gør det forkert. Så jeg holder garnet på vrangsiden. Gammelt over nyt. Tager det nye op. Strikker hen over alle masker. Sådan der. Gammelt over nyt. Og så viser jeg lige nu her, når jeg har strikket lige to masker med det gule, hvordan at jeg lige får styr på mit garn igen. Jeg har det gule garn, det kører direkte fra nøglerne, så der gør jeg ikke noget. Jeg trækker lige lidt op i pindene. Så tager jeg det grå garn her. Det hænger jo bare, der er nogle meter af det. Så hiver jeg
bare her. Sådan der. Så er den ene faktisk blevet løsnet. Så hiver jeg her i den anden. Sådan der. Så er den filtret fri. Når jeg har for øje på, at den lige laver sådan en her, så sørger jeg altså lige for at få den filtret op rimelig hurtigt. Og så har jeg den gule her i midten. Den er jo også, den kører også for sig selv. Så skal jeg bare lige se, om jeg kan finde den. Det var den korte af den. Kan vide, hvor den lange er blevet af? Jeg kan så se, at jeg har strikket med den forkerte. Det må jeg lige få fikset bagefter. Sådan der. Og sådan der. Nu kan I se, nu er det hele filtret op igen, og der er ingen knuder. Jeg vender kameraet. Sådan der. Troede lige, jeg skulle til at dukke på det igen. Og sætter det over i min holder her. Det her, det er sådan, jeg strikker gobelæng. Og i forhold til opskriften her, hvor det er jo at det grafiske gobelæng, det handler om, hvor et tern eller en perle tæller x antal masker og det samme antal riller, altså det dobbelte antal pinde. Er der nogen spørgsmål til det, jeg har vist lige nu? Hej Christina. Men er der nogen spørgsmål til det, jeg har vist lige nu? Jeg afventer lige at tage en tår vand. Det lyder fedt, Karin, men du har jo heldigvis været på kursus, så du ved, hvordan man gør. Yep. Så du skal strikke tæpper. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se dem. Du skal huske at tagge mig inde på Instagram, så jeg kan se dem. Det glæder jeg mig super meget til. Yes, og Christina, du er også i gang, og du skal også lave en til voksne, ved jeg. Super. Christina og jeg, vi skal begge to lave sådan en cardigan til os selv. Jeg skal finde ud af, hvad jeg vil have på ryggen. Jeg ved det ikke helt endnu, så... Yes. Jeg gør det, at jeg vender kameraet en gang til, tager det grønne strikketøj frem og viser, hvordan jeg hæfter ender. Jeg skal bare lige finde min nål først, den er blevet væk fra mig. Så jeg lagt den ind i min bog måske. Yes. Sådan. Jeg kan godt blive væk fra mig selv, hvis I skulle være i tvivl. Sådan der. Yes. Jeg vender. Sådan. Og det er jo igen sådan, at jeg ikke kan se kommentarerne nu her, mens jeg vender. Så hvis der kommer nogle nye ind, så må I meget gerne fortælle dem, at jeg kan svare på spørgsmål efterfølgende. Sådan der. Jeg skal lige have rodet mig selv lidt ud. Sådan. Og her der hænger alt mit filter, som der ikke er så filtret. I har jo lige set, at det faktisk ikke bliver så filtret alligevel. Og så tager jeg en blå her. Og så er jeg spændt på, om jeg kan træde nålen. Det er nemlig sådan, at min nål den er i virkeligheden lige en tand for lille til det her garn. Men af en eller anden årsag, så kan jeg ikke finde alle mine tyk nål. Og dem plejer jeg jo at have styr på, for jeg plejer at have dem med, når jeg holder kursus. Og jeg tænker, om de er endt samme sted som perlepladerne, der blev væk. Altså glemt et sted. Så må jeg jo købe nyt. Sådan her. Jeg skal have hæftet den her ende her, men jeg vil gerne sørge for, at jeg får lukket det her hul, jeg stiller lige skarpt. Sådan der. Det gør jeg ved lige at sy ind under den sorte, der ligger her. I kan se, at maskerne de kører rundt om her. Og det vil den her, den vil også skulle køre rundt om der, hvis den skulle være magen til. Så det gør jeg lige. Sådan der. Så er det hul lukket. Og så skal jeg jo så i gang med at hæfte ender. Jeg starter med at køre ned under denne her. Sådan der. Så skal jeg lige holde lidt anderledes på det, kan jeg mærke. Så. Min maske, den kører rundt her, og den følger jeg. Så jeg stikker ned her. Og jeg syr altså ikke ind under hele masken. Jeg syr ind i masken, kan I se. Sådan, så den ligger her på bagsiden. Det her, det... er at hæfte med maskesting. Så jeg syr ind i her, og det bliver stort set usynligt. Naturligvis så kommer der en lille fortykning, fordi der ligger to lag garn oven på hinanden. Men den er faktisk ret usynlig. Hvis du er på Snapchat, så har du set, at jeg har forsøgt at lave en Snapchat med det tidligere i dag. Det gik ikke så godt. Man har jo kun 15 sekunder at filme i, eller er det 10?
Sådan der. Yes. Og jeg hæfter faktisk ikke så frygtelig langt tilbage, fordi det er jo uldgarn. Og nu viser jeg lige det sidste trick her, som der er super godt, når man laver de her hæftninger her. Jeg klipper her. Og så skal jeg nok lige stille skarpt igen. Så kan I se, hvor godt at den saks, den klipper. Sindssygt fed saks. Klipper af pommerens til. Sådan der. Så tager jeg min nål. Og så frynser jeg lige den her lidt. Sådan der. Fordi så bliver den her om på bagsiden, så kommer den ikke ud på retsiden. Og I kan også se, at jeg har fået lukket det lille hul. Det er simpelthen sådan, at jeg hæfter mine ender. Jeg vender igen. Hvad synes I om det trick med at hæfte ender på den måde? Er det noget, I kunne bruge til noget? Det er jo selv en af mine favoritmåder at hæfte ender på. Så det her, det var det, jeg havde på programmet for i dag. Skal jeg lige se her, om jeg er helt sikker. Jeg mangler at fortælle én ting. Men hvis man nu havde en perleplade, hvor at tusind tak, hvor man havde flere perler i bredden eller i højden i forhold til det, som der var i den opskrift, som jeg har skrevet, så skal man jo regne lidt. I opskriften, der står der, at man skal tælle x antal masker fra sin mærkemaske hen. Så har man jo faktisk de her masker her at gøre godt med. Ja, det er smart med at frynse enderne. Det er det nemlig. Men man skal være opmærksom på, når man kommer op til raglandindtagningen og begynder at tage ind, så forsvinder nogle af de masker jo. Så det er, man skal lige sørge for. Hello Anne, so you are in Danish now. Anne Kingston, det er en af mine rigtig gode venner fra England, også strikdesigner, og vi følger hinandens podcast. Anne, hun kan dansk. Så, men yes, så tæller man ud her, og så har man lidt at gøre godt med. Og være opmærksom på, at når man er op til raglanden, så forsvinder de masker. Yes, er der nogen spørgsmål? Det er der ikke i mellemtiden, så fortæller jeg. And we are having a knit along on one of my patterns from my new book. So, yeah. Man burde en dag lave Periscope på engelsk, men jeg er for generet. Hvis der ikke er nogen spørgsmål, så slutter jeg af for nu. Jeg gemmer den her video, og den bliver lagt på YouTube, hvis jeg har hukommelse nok på min telefon. Jeg tror, jeg er lige ved at være der, hvor jeg ikke har nok hukommelse. Men tusind tak for i aften. Vi ses over i Facebook-gruppen, vi ses på bloggen, vi ses på Instagram. Jeg hedder jo By K alle vegne, så jeg er til at finde. Ha' det godt. Hej hej. Nå, det bliver svært at slukke i dag. Ja. Hej hej.